halløj. Vi kørte fra valgture og... Virkelig dårlig vejr. Virkelig dårlig vejr i går. Regn og blæst og rusk og slud. Og vi har stadig en masse blæst og rusk. Men solen er heldigvis lidt mere fremme. Mm. Vi kørte til Port Elizabeth, hvor vi lige har tilbragt en nat. Mm. Nu er vi simpelthen kørt ud på vores egen safari-tur. Yeah. I Kraka Kama Game Drive. Der kan man køre selv inde ved alle dyrene. Lidt ligesom man kan i Knuttenborg. Mm. De er bare ikke spærret inde. Eller jo, de har et område. Men et stort område. Så nu kører vi her, og så ser vi, om vi ikke kan spotte nogle løver og næsehorn og andre lækre dyr. Yeah, let's go. Kenneth har fundet kameraet frem. Vi er klar. Vi er så klar. Så det bliver så spændende. Vi er lige drejet ind på den første vej, og vi har allerede set strusse og nogle springbukke. Og derovre bagi, der går der en gruppe giraffer. Vi kommer lidt tættere på dem. Så den skal tage benene ud til siden, hvis den skal sådan helt ned. Ja. Pumba! Vi har lige set næsehorn, men de lå for langt væk til, at jeg kunne filme dem. Men vi fik et lille glimt på billedet. Mm. To hvide næsehorn. Ja. Det er i hvert fald det, de siger, at de har her i parken. Ja, hvide næsehorn. Det var sejt. Meget sky. Meget sky. Ja. De har overhovedet ikke travlt. Vi følger stadigvæk de tre strusse, som fører an. Og det er deres tempo, der bestemmer. Tak for turen. Vi er lidt skuffet. Ja. Nu har vi været igennem sådan et forest loop. Der var ingenting at se andet end lige på strusse, der også blev meget galt. Og så er vi kommet op til et lion viewpoint, hvor der er sådan et observation deck, hvor man kan se ned i sådan en lion enclosure, sådan en indhegning. Og det burde være to løver, som Tre løver. Som nok skulle være reddet fra et cirkus i Ukraine, men vi kan ikke se dem. Det er ikke, det er ikke den vilde natur. Det er fint nok, at de er blevet reddet, og det er fint nok, at der bliver passet på dem, og de, det er pensionisttilværelse her, ikke? Men det er... Det er ikke det vilde safari. Hvilket jo bare gør, at jeg glæder mig endnu mere til, vi om ganske kort tid rammer kryer. Rammer kryer. Men allerførst, så rammer vi Ardo. Elephant Park. Mm. Og der skulle faktisk også være løver. Og jeg ved ikke, om det er det samme med, de er indhegnet, eller om de faktisk er vilde. Mm. Men det ser vi. Ja. Yeah. Vi forlod Kraka Kama Game Park i går. Vi var lidt skuffede, da vi forlod den, men nu har vi sovet på det, og jeg tror, jeg ved, hvorfor vi er lidt skuffede. For det første, vi kan ikke lide, at løverne er spærret inde. Det var det første. For det andet, så har der været en ufattelig stærk vind her de sidste par dage. Virkelig voldsomt. Det har faktisk betydet, at dyrene nok har ligget og trykket sig lidt, gemt sig i buskager. De næsehorn, vi var heldige at se i går, de var sådan helt inde i buskaget, og vi så bare ikke særlig meget. Og der var sådan en kraftig vindstød hen over savannen, eller hvad man nu kan kalde det. Så blæst og sand og alt muligt kom imod os. Det var bare ikke særlig sjovt. Nej. Men hvis nu Kaka Kraka Kama var en lille forret, så i dag måske... Hovedretten. Ja, fordi vi er oppe ved Ardo Elephant Park. Den er næsten 700.000
kvadratkilometer. Og nok mere i den stil af vild natur, sådan nationalpark, som vi egentlig har søgt, hvor vi ved, at løverne lever frit, de jager frit, de har deres eget territorie. Og så er der over 600 elefanter inde i parken. Vi håber på, at vi får den vilde safari-tur i dag. Vi tager en self-drive igen. Ikke noget med game drives endnu. Dem tager vi op i Kryer. Så vi kører selv i parken, fordi det kan man nemlig også. Og det er fint nok med vores lille bil. Så det prøver vi. Klokken den er 9, og vi har lige hørt morgennyheder her i radioen. Og der er faktisk en ældre kvinde, der er omkommet i Titicaca Nationalparken, der hvor vi var for ganske kort tid siden. Og de har faktisk også måttet evakuere både beboere og besøgende på grund af højvande og stormstyrke, vindstød. Skal vi tage her? Ja. Så det er ikke for sjov. Altså vejret kan virkelig være voldsomt på de her kanter. Det har vi virkelig mærket. For at komme ind i Autopark, så skal man udfylde en formular per bil. Og det er egentlig bare med ens oplysninger, og så skriver man under på, at hvis man bliver spist af en løve, så er det ens egen skyld. Det er lort. Okay, der var meget lort. Ja. Nu er vi kommet ind, og til morgenmad, der måtte vores vært, han havde behov for at stå og holde et lille foredrag som en bedre skolelærer. Og med parken, og hvordan man skulle bevæge sig rundt derinde. Og der var selvfølgelig nogle okay tips, fordi han har sikkert været herinde rigtig mange gange. Det var en lille smule belærende. Men vi har fået sådan et fint kort her. Og en af de ting, der står her nederst, det er, at man må ikke køre over elefantlort. som der er rigeligt af her på vejen. Fordi det er steder, hvor der er sådan nogle sjældne biler, som klikker og lever. Den der. Dung Beetle. Det kunne være lidt sejt at få sådan et lille billede og sådan en, der prøver sådan at skubbe sådan en stor lort. Men vi er hernede ved sydporten lige nu, og skal egentlig forsøge at bevæge os op i det her område, fordi det er løvernes territorie efter sigende. Og vi er hele dagen, så vi skal helst maksimere vores chance for at se løver, vilde løver. Så nu kører vi de her 38 km herop i det her område. Først til noget Ngulube Waterhole. Og derefter så prøver vi at komme ud i det her område. Og hvis ikke vi finder noget her, så kan vi køre lidt herop nordpå, og så kan vi køre tilbage igen over middag. Det er planen. Lad os se, om vi kan undgå nogle elefantlorte. Mens vi bare lige kører her og kigger på store elefantlorte, så kan vi lige fortælle om vores lille episode ved check-in, eller hvad man skal sige. På hele vores sydafrikanske 3 ugers tur her, har vi kunne bevæge os rundt i parker, restauranter, hoteller, alle steder med kreditkort. Og nu, hvor vi kun lige havde 800 rand tilbage, som i virkelig ingen mønter, ingen til kun 4-200 rand sedler tilbage, så er det en hyæne? Er det en hyæne? Det er et vortesvin. Det er et vortesvin! Den er for langt væk. Vi kan ikke se den. Han tager bare billeder. Ej, hvor er de fine. De kommer imod os. Ja. Det skal I lige se. Prøv lige at se. Åh, de er seje. Ja, mega cool. Yeah. Med halen lige stridtende lidt opad. Nå, men så vi måtte betale med de sidste 800 rand, men det blev 752. Og vi havde ingen mønter. Så de to damer i receptionen der, de var virkelig... De var ved at gå ud af deres gode skin over, at vi ikke havde 2 rand. Så altså, vores pointe er jo 2 ting. For det første,
hvis de kan tage imod kreditkort i resten af parken, i Nordgaten og i restaurantområdet, hvorfor gør de det så? Og resten af Sydafrika? Ja, de er faktisk ret gode til det overalt. Ja. Og for det andet, hvis de kun tager imod cash, så bliver de jo også nødt til at have nogle bytpenge. Ja. Ikke? Og ikke blive sure over, at vi ikke har nogen mønter. Nej. Det er jo ikke vores skyld. Stakkels den store familie, som kom ind lige efter os. Jeg håber, de har cash nok. Ja. Nå, men fin start. Efter det tætte krat, som vi startede i, så er vi kommet ud i et lidt mere åbent terræn. Absolut mere løveterritorie. Første elefant. Er det her det der vandhul? Det kunne være vandhullet. Der kommer en elefant travende herover. Og en ordentlig han. Han er glad. Han er morgenglad. Oj. Og hun står godt nok og kigger. Kommer en hel flok elefanter nu? Ej, en hel flok er de nok ikke. Hvor mange er de? 3, 4... 4, 5 stykker? Ja. Der er nogle små babyer med. Uh. Der er nogle små nogen med i hvert fald. Der er et vandhul lige her. Og fordi vi er her i september måned, så det er lige i slutningen af tørsæsonen, så vandhullerne er virkelig, virkelig små. Så dyrene samles om de vandhuller, der nu er her. Og elefanterne, de skynder sig. Det er lidt sjovt at se. De kommer spændende. Ah, men se lige. Der kommer de. Vi siger farvel til de her elefanter. Man kunne godt bare blive... blive hængende og bare betragte dem. Og det er også det fede ved sådan en kørselstur, det er, at vi kan bestemme vores helt eget tempo. Har vi lyst til at sidde et kvarter og bare kigge på elefanter, så gør vi det. Hvorimod er man på en game drive, sådan en bush drive, så er det lidt dem, der bestemmer, at nu skal vi videre. Vi har set en masse hjortedyr, og nu er vi også her ved vortesvinene, og de ser ret afslappede ud. Så vi tror desværre ikke, at der er nogen løver i nærheden. Nej. Nej. Deres adfærd, de vil være meget mere på vagt og lytte og sådan noget. De er super afslappede. Vi vil rigtig gerne se nogle løver. Det er lige en lille sur elefant. Ja, jeg tror, den bliver jo... Kommer nu. Ingen løver endnu. Ingen løver endnu. Og vi har kørt ud af det område, som vi har fået pointet ud. Det skulle være løveland. Så nu er vi på vej mod et picnicområde, som også er herinde i parken. Det har vi lige. Ja, så i eftermiddag så vender vi tilbage til det område, hvor løverne skulle være. Ja. Press button. Så det er også der er kommet i bur. Ja. Vi har taget vores egen lille snack pose med, stående af lidt soda, lidt saft, lidt vand. Sådan nogle lunch bars her, som vi fandt. Nu holder vi lige et break her. Får lige lidt ro i kroppen og lidt kalorier på tanken. Meget sund og nærende frokost.
Cheddar med dig. Er det her viewpoint, hvor man kan gå ud? Kadav? Jamen, du må ikke gå ud. You may leave your vehicle at your own risk. No, thank you. No, thank you, ma'am. Hej med dig. Hvor er du flot. En del af de vandhuller, som vi har kørt forbi, har været helt udtørret. Det er faktisk kun det første vandhul, vi kom forbi, hvor vi så den første gruppe af elefanter, hvor der rent faktisk var lidt, så ud til at være lidt vand i. Ellers så er de faktisk helt tørre. Jeg forsøger stadig at spotte desperat efter løver, og klokken er nu 2:30, så vi er ved at være, burde være inde i det tidsrum, hvor de begyndte at blive mere aktive. Og føle sig troet. Nej. Holy shit. Ja. Ej, de bliver skræmt. Holy shit. Jeg vil have derovre på. Hvad laver han også i det vandhul der? Ja, også så sørger han for, at der kommer vand op. Eller sådan noget, men det kan de jo gøre selv. Ja. Og se den lille. Ja. No. Ej, den er ikke så stor. Lille Dumbo. Og den giver stadig. Så kører han. Ja. Oj. Here comes the boys. Der er 5 store hanner lige der. Ej, men det er fantastisk det her. Det er mega sejt. Der er 25-30 elefanter lige derude, som slås om et vandhul. Nu går det løs for zebraerne. Hvad sker der? Kommer der en løve? Please, lad der komme en løve. Hvorfor løber zebraerne? Hvad sker der? Og elefanterne gør også lidt amok. Den der, den yderste, den står og kigger den vej. Og de derovre, de slår stadig. Ja. Kan du høre ham? Han står bare lige i midten, og bare grummer af dem. I'm the boss. Han er bare næsten dobbelt så høj som nogle af hunderne. Ja. Nu kommer der en stor. Står han herover også. Så har vi sat kursen mod den sydlige udgang. Klokken den er 1:05, og parken den lukker 6:00. Så vi kunne ikke nå mere? Nej. Vi kunne ikke nå flere loops? Nej. For at være helt sikker på, at man er ude, så skal man helst lige have lidt tid til at køre. Vi mangler en 6-7 km. Det var en rigtig fed oplevelse. Ja. Ardu har levet op til forventningerne. Masse elefantoplevelser. Ja. Masser af dyreliv herinde. Men I skal da se, hvor mange dyr vi har set. Mm-hmm. Så det viser vi jer lige om lidt. Så er vi kommet hjem igen. Og vi har den her liste. Der er i alt 40 dyr. Altså rigtig mange af dem er fugle. Så hvis vi tager fuglene fra,
undtagen strussene, fordi de er seje, så har vi 29 dyr. Lad os lige sætte nogle krydser. Strusse? Yes. Elefanter så vi lækre nogle af. Løver? Buffalos? Yes. Ingen leoparder. De der? Yes. Dem der? Yes. Dem der? Kudu? Yes. Kudu. Zebraer? Yes. Dem her? Måske. Yes. Pumbaer? Yes. Ingen hyæner? Ingen hyæner. Heller ikke nogen af de her art wolves. De lyder lidt farlige. Vi så faktisk en chakal. Mm. Yes. Oh, den så, der lille... Vi så aben. De der badevæk. Vi så aber. Yeah. Ja. Vi så desværre ikke nogen timoner. Nej. Og vi så heller ikke nogen af dem her. 11 dyr. Og yes. Så har vi stadig løverne til gode. Ja. Yeah. Og så er det jo godt, at vi flyver videre i morgen. Og der flyver vi op til det nordlige Sydafrika, hvor vi skal ind i kryer. Så. Lions, here we come. Yes. Det var Ardo. God oplevelse.